Fra skibsværft til industripark. Velkommen til Lindø Industripark. Lindø Industripark er et attraktivt industriområde på mere end 1 million kvadratmeter. Med næsten ubegrænsede muligheder og centralt placeret i forhold til Nordsøen og Østersøen. Industriparken udlejer bygninger og arealer med fokus på tung industri, efterhånden som Lindø Skibsværft afvikles frem til februar 2012. Lindø Industripark blev dannet i 2009 og er en del af AP Møller Mærsgruppen. Lindø Industripark er en unik kombination af faciliteter og kompetencer, der giver gode muligheder for etablering af virksomheder med tung produktion. Vi har viden til at håndtere tunge sektioner og egen havn til at udskibe dem fra. Lindø Værftet i Munkebo har siden 1959 designet, udviklet og bygget over 220 skibe til verdenshavene. Værftet har altid været på forkant med innovation og ny teknologi. Dit navn skal være Sovereign Mærsk. Må held og lykke følge dig og alle, der skal sejle med dig. Igen og igen har Lindø Værftet skabt verdens første eller største og mest avancerede skibe. Snart ophører skibsproduktionen, og Lindøs attraktive faciliteter er nu klar til at blive overtaget af nye innovative virksomheder, som ser fordelene ved at leje frem for at eje, som har brug for god plads, håndtering af tunge emner, og som kræver en stærk infrastruktur. Med andre ord, Lindø Industripark. Industriparkens indhegnede areal er på mere end 1 million kvadratmeter, og kan udvides til det dobbelte. 166.000 kvadratmeter er under tag, fordelt på et stort antal bygninger og haller på flere tusinde kvadratmeter, med store porte og højt til loftet. Hertil kommer en række mindre værksteder. Fire dokke med kajkraner og dokarealer. Og den effektive portalkran, der løfter op til 1000 ton. Lindø Industriparks største haller er på 10-12.000 kvadratmeter med en loftshøjde op til 40 meter. En af de store haller har forskydelige tagelementer, så den store portalkran kan køre hen over hallen og løfte sektioner direkte op eller ned. Flere haller er på omkring 5.000 kvadratmeter med loftshøjder op til 30 meter, og mange er forsynet med traverskraner. Og malehallerne kan tage enheder på op til 32x32 meter. Desuden findes produktions-, håndterings- og opbevaringsområder flere steder i industriparken, som kan rumme store emner, og hvor løftekapaciteten med sektionsvogne eller kran går op til 1000 ton. Det samme gælder for lastning og losning af skibe. Industriparkens største dok er landets største, med en totallængde på 300 meter, en bredde på 90 meter og en dybde på 8,5 meter. Lindø Industripark udlejer også kontorlokaler, og blandt fællesfaciliteterne i området kan nævnes moderne konference- og mødefaciliteter, portvagt ind til området, omklædnings- og baderum samt kantiner. Industriparken har egen produktionsenhed, Lindø Industriservice, der tilbyder en række former for bearbejdning af stålplader og stålrør til såvel eksterne kunder, samt til de firmaer, der vælger at slå sig ned på det gamle værftsområde. Hermed får de nye lejere adgang til mere end 50 års erfaring inden for stålarbejde. Lindø Industriservice råder over Danmarks største skærecenter med speciale i kantfræsning, skærpning og figurskæring. Ligeledes tilbyder vi slyngrensning og shopriming af kraftige stålplader og profiler. Og vi tilbyder losse- og lagerfaciliteter. Skærecentret kan bearbejde mere end 150.000 ton stål om året. Rørcentret producerer rørunits i såvel sorte som rustfrie stålmaterialer, i henhold til kundens krav og specifikationer. Vi udfører rørbukning, rørskæring,
flangesvejsning. Rørcentret har en årlig kapacitet på 75.000 rør. Lindø Industripark nyder godt af en optimal beliggenhed med direkte adgang til søvejen. Egen havn med en dybde på 7,5 meter samt nær Odense havneterminal med en dybde på 11 meter. Kort afstand til motorvejsnet og forbindelsesvejen er godkendt til modul lastvognstog. Kort afstand til lufthavn for charter og taxafly. Tæt på Odense med universitet, teater og kulturliv. Og fokus på optimal support for virksomheder og iværksættere. Lindø Industripark vil på sigt danne ramme om en række forskellige virksomheder, og udlejningen er i fuld gang. Vi er glade for den gode start, Industriparken har fået. Vi har indgået lejeaftale med et par store aktører samt en række mindre virksomheder, og vi har stadig masser af plads. Fordelen ved at leje frem for at eje er, at det er billigere at etablere sig, samt det giver mindre risiko for den enkelte virksomhed. Samtidig vil jeg gerne fremhæve infrastrukturen med direkte adgang til søvejen, store produktionsfaciliteter, stor krankapacitet samt masser af lagerplads. Vi har dygtige medarbejdere, og vi har solid politisk opbakning, både lokalt og nationalt. Fejart, det tidligere Fredericia Skibsværft, har lejet dokfaciliteter og bygninger. I alt et areal på over 100.000 kvadratmeter. Samme arealstørrelse er udlejet til Skycon Offshore til produktion af fundamenter til havvindmøller. I Lindø Industripark ligger også LORC, Lindø Offshore Renewable Center. Et center for forskning, innovation og test af teknologi til udvinding af grøn energi på offshoreområdet. En række store aktører og initiativtagere står bag LORC. Lindø Industripark vil være Danmarks førende industripark inden for tung industri. Et driftigt og attraktivt område for virksomheder og deres medarbejdere.